Men der var faktisk allerede et skib meget tæt på Vaniville i går. Et skib, der lå blot 4 minutters sejlads bag fragtskibet, og som forsøgte at kalde den berusede styrmand adskillige gange forgæves. Lige omkring klokken 5:20 var også natfærgen fra Køge ved at ankomme til Rønne. Og Dueodde kommer lige bag ham her, og kan formentlig se ham og undre sig nok fælt over, hvad han laver. Og ganske rigtigt, på MS Dueodde fulgte styrmanden det udenlandske skibs farlige kurs på tæt hold. Han undrede sig over skibets høje fart under indsejling til havnen. Tænker man nok, han vender jo ikke om, han sætter ikke fart ned, så han kan ikke smide anker. Han må skulle sidde og sove. Styrmanden forsøgte flere gange at kalde Vaniville på radioen, men fik intet svar. Dueodde lå få minutter bagved, og på radaren kunne bropersonalet se, at skibet skød næsten 12 knob. Og så lige pludselig så står der 0, så vi godt klar over, at han må løbe på. Ja, mit gæt er, at de alle sammen er røget ud af køjerne derovre. Det er sket op til flere gange, at skibe er sejlet direkte ind i Bornholm, og de usikre sejladser giver stof til eftertanke. Jeg føler mig sikker nok, fordi jeg sejler bare langt udenom. Det kræver altså, at vi sejler en hel del ekstra sømil om året for at undgå at komme i situationer, vi ikke kan komme ud af igen, hvis nu der sidder kvej på den anden båd, ikke?